This is in the airport, Elsie. Hej alle sammen og velkommen tilbage til endnu en episode af Tilbageblik, hvor jeg i dag kigger tilbage på min tur i Djursommerland med kæresten og mine venner. Jeg får allerede min første chok bare ved indgangen. Ja. Han går nu. Oh my god. Hey. Shut your fucking mouth. Shut the fuck up, you cunt! Jeg synes ikke, det var så sødt af min ven, så jeg bad ham lige om at gå over og køle af lidt. Der var også en anden unge, der prøvede at stille sig op der, hvor man kan blive ramt af vandet ved Skatteøen. Oh, hell no! Det sjoveste ved den tur, det var at stille sig der ved reglingen, hvor folk de kommer ned. Hvor man bare kunne råbe alt muligt af dem. Det sørgeligste, det var jo nok, når turen den var slut. Det var blandt andet også derfor, at børnene de var meget bange, når de skulle starte turen. Fuck! Min kæreste skulle selvfølgelig også lige prøve at vlogge den dag. Hey, vloggen! Altså, det er altid bedre end hey, blokken! Forresten, mit fjæs efter den der river der, ikke? Ja, mit fjæs efter det. Så skulle vi også lige spille basketball, åbenbart. Altså, selvfølgelig tager man til Djursommerland for at spille basketball, fordi det kan man absolut ingen andre steder, jo. Prøv at i mellemtiden, så er jeg nok troet 10 gange, men altså, jeg har lidt ondt i knæet. Da vi skulle i river rafting, der var jeg bare en kold motherfucker. Ej, det er så hurtigt. Jeg var også vildt begejstret for turen. That was some pretty good squirting. Og jeg var overhovedet ikke bange på noget som helst tidspunkt. I don't know what's coming. Det var mere folk, der blev bange for mig og mit grin. Så skal vi over i bananbådene, hvor man lige hører sådan en lille pige råbe. Ja, mit kære barn, det er så den sidste ting, du kommer til at se, inden du dør. Så var der også min tur op i Thorshammer. Get your hand off my penis! Om folk vil have billeder med mig på grund af mit skrig, eller fordi jeg laver YouTube, det ved jeg ikke lige helt. Så skulle vi også op i Solguden, hvor man skal undvige at blive ramt af det der vand, der bliver sprøjtet imod dig. Man kan jo enten arbejde sammen, eller også så kan man vælge at arbejde mod hinanden, hvilket min kæreste rigtig gerne vil. Men jeg er jo rigtig stærk, så jeg kunne bare sidde sådan her, du ved, med venstre arm der, og så bare højre hånd og bare holde den nede. Mens hun bare prøvede at trække ned igen, så jeg blev ramt af vandet. Men jeg blev egentlig ramt af vandet, fordi ham, der kontrollerer forlystelsen, han kørte jo alle sammen ned til allersidst. Så der sad jeg jo bare sådan, du ved, hallo? Hvorfor kører du ikke op? Og så fik jeg bare den der strål lige i pæren. Så skulle vi jo også spise, og der var et sted, hvor man kunne få fish and chips. Altså, jeg skal jo have min fish and chips, jeg er jo halv engelsk for sagen. Og jeg var så sikker på, at det var over i Westernland. Så vi gik jo hele vejen fra Piratland over i Westernland. Og så da vi kom derover, så blev vi alle sammen enige om, at hov, det var sgu derovre i Piratland, det lå. Så der skulle vi så hele vejen fra Westernland over i Piratland, og der det var ikke sjovt at være mig der. Men det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke min beskrivelse, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge mere på, hvad jeg laver i mit liv. Men tusind tak, fordi I så med, og så ses vi igen på onsdag.